Nej, vent. Du må ikke køre. Nu når vi der aldrig. Lad nu være med at tude. Vi tager jo bare den næste bus. Det kan vi jo ligesom ikke, din nar. Den næste bus kommer først om 17 minutter. Hold nu kæft med det, der tuder. Vi har jo masser af tid. Det er nemlig det, vi ikke har, din nonsbolle. Vi skal være der om 10 minutter. Og hvis det ikke var fordi, at du lige skulle skide den største lort, inden vi skulle gå. Ja, ja. Så havde vi siddet i bussen nu, det ved jeg da godt. Men når man skal skide, så skal man satme have lov til at skide. Lad os nu bare finde en taxa, så vi kan komme derover. Ja så. 15 minutter forsinket. Det kan I godt selv se ikke er så fedt, ikke? Undskyld, Thomas. Vi kom for sent til bussen. Ja, du skal ikke sige undskyld til mig. Du burde hellere sige det til Buller. Han har siddet ude på gangen og ventet med sin mor i snart 20 minutter. Jeg vil ikke vente mere, mor. Jeg vil derind nu. Buller, et ord fra dig. Og så køber vi ikke KFC på vejen hjem. Sådan en fed unge behøver sgu da ikke mere, jomfrut. Lad os nu komme til sagen. Kæft min dealer sviger. Kæft far, hvad sagde du? Sviger din dealer også? Din dealer? Jamen hvad så med min lille dealer? Min sviger er helvedes til. Jeg græder hver nat. Jeg græder også hver nat. Ja, skulle vi så ikke sige, at vi har fået snakket rigeligt om vores dealer? Sviger din dealer nu også? Jeg plejer altid at bruge balsam. Det hjælper utroligt meget. Hold nu kæft med det dealer snak. Nej. Min dealer sviger ikke. Kan vi ikke bare få det her overstået, så jeg kan komme hjem? Jeg har faktisk opfundet en lille dealerpude, som man kan have nede i bukserne. Når man har den på, sviger ens dealer slet ikke. Hvor har du flere af dem? Ja, selvfølgelig. De ligger hjemme hos mig selv. Så holder I begge to jeres fucking kæft. Ikke mere dealersnak. I driver mig kraftedermanden til vanvid, Frederik. Tag det nu roligt. Hvis jeg bare hører så meget som ordet diller en gang til. Nej, Frederik. Du nåede jo aldrig at føle, hvordan det er, når ens diller sviger. Hvem i alverden var det, der skød ham? Nu er det altså min tur til at snakke om diller. Selvfølgelig. Hvorfor sagde du ikke bare det noget før? Tag endelig plads. Kæft min dealer sviger.